Hej og velkommen til. Mit navn er Mikkel Holm Abrahamsen. Jeg er jeres allesammens danske StarCraft 2 kommentator, og dette er anden semifinale mellem Tefl og Nani. Nani og Tefl her spiller på Lost Temple, et 4-spiller map, hvor at de spiller som 1 vs 1. Det er som sagt anden semifinale mellem i den her Zotac Cup, som og det er nummer 11 af den. De her to spillere, jeg kender Nani, har kommentatet et spil før af ham, men jeg er ikke helt sikker med Tefl her. Jeg ved ikke, hvor han er fra, eller hvilken nationalitet, eller noget som helst. Jeg mener, Nani, han er svensker, eller sådan noget. Ja, men starting APM her, wow, det er jo helt op i det sindssyge høje, det der. Det gider vi ikke engang kigge på, det er så højt. Lad os se production i stedet, så kan vi ligesom følge med, hvad der sker her. Der kommer en pylon hernede. Det er lidt specielt, det her. Det sker sådan forholdsvis ofte. Og der ser jeg sådan en lille patrol dance her. Han har sat sin probe på patrol, fordi han gider ikke have sådan et ikon, der siger, at han har en idle probe. Fordi han ved godt, hvad han skal bruge den til, og han ved, hvad den skal lave. Og han var klar til at bygge et gateway lige da den her pylon det blev færdig. Og han bygger det altså hernede. Det er altså ikke hans ramp her, det er hans sådan indsnævring her. Og det han gør, det er for at kunne bygge sin natural herinde med sine gateways herude, der så blokker vejen ind for den her Zerg-spiller, så Zerg-spilleren kan overhovedet ikke komme ind i hans base. Og det er jo ret smart. Her kan vi se, at han prøver at angribe lidt en drone her, men han bliver altså jaget væk af en af de andre drones. Han angriber den igen. Han er rimelig sikker på, at han kan nå at få nakket den. Altså, han tager også lidt liv lidt ad gangen. Der fik han engang et slag ind, eller et skud ind. Men i hvert fald, altså, det er meget smart at blokke af her, fordi at Zerg kan jo ikke komme ind med deres circling, så man kan stadigvæk bygge units på den her side, hvis man bare rallyer på den her side, ligesom han har gjort her. Han har faktisk rallyet til den her probe, hvilket er rimelig smart, fordi at så den første seller, som han chrono-booster ud her, den kommer hen til hans probe, så den vil altså gå ind i basen her. Han angriber lidt de her drones, han løber lidt ind og scouter et spawning poolen her, den er altså lige blevet færdig, og det er altså nu, at han kan forvente, at der kommer circlings, men han har altså en tidlig celler, den her, allerede nu her 3,3 minutter og 20 sekunder inden i faster game time, der har han allerede den her celler, den som han stadig har til at følge den her probe rundt, og nu angriber han altså det her tidlige hatchery, det her sikkert 14 pøl hatchery. Der kommer et par circlings her, 4, 2 par. Men det er altså ikke nok til at dræbe to Zealots, og han kommer lige med et par ekstra her, men han vælger altså at gå nedad. Nej, han går tilbage, han vil angribe, men han trækker sin drone til væk fra minerallinjen. Det er altså noget, der kommer til at koste ham dyrt. Lad os lige se på income. Der er altså et eller andet galt her, fordi at, som I kan se, Tefl han mister en masse income. Han ryger et par hundrede under i income, fordi han bliver nødt til at trække de her drones væk, og Nani har endda også nogle af hans probes med her i basen for at hjælpe med at skyde og for at blokere de her circlings og for at gøre at circlings måske kan tage angreb med probes i stedet for de her sellers. Der kommer Queenen, så Queenen med drones og circlings, det bliver lidt en anden sag, men alligevel der er så mange sellers til for at de burde kunne nakke en del af de her drones. Nu skulle han nok egentlig bare fokusere på at nakke det her hatchery, det tror jeg altså vil være en bedre deal for ham. Han vælger at trække sig lidt tilbage for lige at slikke sin sår hurtigt, eller regenerere skjold, som de jo gør på Prusa siden. Og han angriber igen, og I kan se, at hatchwheel det er nede under 300 HP nu. De her circlings bliver der lidt mange af, og Queenen giver altså sin skade med de her claws, som bliver 4 i skade 2 gange. Altså 2 attacks. Så nu bliver Nani altså omringet af Zerglings og drones her. Han nakker ret mange med sin Zealots her. Han nakker faktisk alle sammen, ser det ud til. Ah, den Zergling nåede lige at få. Ja, altså, en Zergling med ikke så meget HP overlevet. Den dør der. Queenen skal også til at passe på. Den her Zealot kan ikke helt bestemme sig for, hvad han vil. Det her hatchery, det burde nok angribes lidt hårdere. Her kan man se, at Nani har bygget en forge for kanoner, for ligesom at beskytte sig imod et eventuelt modangreb. Og så for at skyde lidt på den der Overlord. Han havde godt nok set det Tefl der, men så han var i stand til at rykke sin Overlord væk. Men nu begynder det at blive lidt farligt, fordi at Nani han fik altså ikke ødelagt det her hatchery, og det gør altså, at at Tefl her, han har flere larva
så han kan producere units, altså circlings, ret meget hurtigere. Han har ikke bygget en roach den eller noget tilsvarende, men han kan altså producere de her circlings enormt hurtigt, og det er altså et gateway, det er altså ikke nok til at kunne hamle op med det. Det bliver den ene, jeg skal være nødt til at indse, selvom at han når faktisk at få hatchet. Det er et stor sejr for Nani. Stor sejr. Det er enormt. Altså, cirklingen her, eller cirklen gik efter et 14 hatch, 14 pøl hatch, eller 14 hatch, ja, 14 hatch gik han efter. Og han kommer altså til at betale dyrt for, at det ikke lykkes, at få noget ud af det. Jeg kan sige, at den her kanon tager nogle gode skud på de her cirklinger, så der slipper, hvad, 4 cirklinger ind, hårdt såret. I hvert fald en af dem bliver ramt lidt ekstra. Og de vil så angribe de her probes. Altså, det er der ikke særlig meget godt, der kan komme ud af for den her cirk, fordi det er altså, de bliver altså nakket af de her probes her. Han jager lidt rundt og får altså ramt et par af de her probes et par gange, men altså, det er altså ikke nok til at gøre sig det store wow i en hel probe. Altså, ærgerligt. Og element så høster Nani altså ned fra sin expansion. Ærgerligt at se, eller sørgeligt direkte at se en cirk uden expansion og så en Protoss med. Så det kunne være fordi, at jeg faktisk spiller Protoss som min main, så havde jeg nok grædt en lille tår for ham. Men det er fint nok at se engang. Her kommer de cirklinger, så jeg løbende ind for nakket. Hvad var det? 2 probes? Eller var der kun en? Og den sidste her løber tilbage for at slå lidt på en probe herovre, men altså, hvad kan han ligesom få ud af det? At han afleder Nanis opmærksomhed, eller hans mining opmærksomhed der, fra 4 probes i 2 sekunder, det er altså ikke det værd. Men på den anden side, hvad skal han ligesom bruge den søgning til ellers? Roach Warren kommer op her. Skulle være rigtig godt imod alle de der zealots, men nu har Nani altså forskanset sig herinde i basen med kanoner, og han har nok tænkt sig at macro op og tænkt sig at bygge noget lidt higher tech. I kan se, der kommer et robotics facility her. Det kunne være for at få en probe ud, for, eller en observer ud, for ligesom at scoute sin fjendens base. Men altså, han kunne også bare vælge at gå efter, hvilket jeg vil gøre nu, fordi at nu ved jeg ligesom, at min modstander Tefl her, han er Tefl. Han er på, han har mistet et hatchery, han har kun én base, han bliver ligesom nødt til at bygge noget, og hvad kan han bygge? Kan han bygge Mutaliska? Nej, det har han nok ikke helt gas nok til, for at snakke om mineraler, altså det. Men han har den her Roach Warrant, som man nok godt kunne forudse. Og hvis man har forudset den, så er det naturligt valgt at bygge Immortals. Jeg ved ikke, om det overhovedet er nødvendigt med den der den der Observer. Altså, den koster ikke særlig mange mineraler, den koster lidt gas, men det er ikke så meget det er mere den tid, det lige tog. Altså, det tog 40 sekunder for ham at få den ud. Altså, han kunne have brugt det på at få en næsten færdig Immortal. Han kom også med Immortalen der, men altså, hvor meget kunne han lige forvente, at der var inde i basen? Nu kommer han hen, og nu ser han den her lille roach her. Eller her, altså, det er jo en gruppe. Et band. 6 roaches og 4 circlings. Imod 2 kanoner. Han opgraderer sit melee. Eller sit ranged og melee ground. Og han har altså en masse sentries her, der bare kan blokke hans indgang af totalt. Og de her roaches tager skud lige fra starten af. Han kan altså blokke sin indgang ud. Han kan endda blokke roachen derinde, hvis det skulle være. Roachen her angriber altså den her pylon. Og kurs angriber den anden og nakke den, og så faktisk gør, at kanonerne ikke virker. Der en af kanonerne virker faktisk ikke. Den er unpowered. Men nu kommer der lidt flere til. Nu begynder det at blive lidt mere spændende, altså. Jeg vil sige, Nani, han har jo den der Immortal, som giver sygeligt meget skade. Den giver 50 skade til de her. Den skal bare skyde 3 gange, så er den nakket til den. Og så er det altså, vi får se, hvem der vinder her. Det er altså slaget imellem de her roaches og den her Immortal, som bliver backet op af sentries og stormers og et par zealots. Men vi kan vist alle sammen regne ud, hvordan det skal gå. Det er altså en rimelig ensidig sejr. Fordi sejr, det får vi lov at se lige om lidt. Splat, sagde det. Kapow. Doink. Og splat. GG, siger Tefl. Altså, første runde i den her semifinale, den går til til Nani. Det var altså, det er ret smart med den der Chrono Boosted Gateway lige hernede, fordi at det giver ham altså muligheden for at expande rimelig uforstyrret